Vi har om salte. Salte er en gruppe kemiske forbindelser, der i fast tilstand antages at være opbygget af ioner, og som med vand giver elektrisk ledende opløsninger. Andre typer af salte kendt fra dagligdagen er f.eks. natriumklorid. Salt er en neutral forbindelse mellem en syreration og en metalion. I tør og fast form er de krystaller. Opløst i vand danner de frie ioner, som giver vandet elektrisk ledende evne. Salt har ingen elektrisk ledende evne i fast form. Salt er vigtigt for kroppen. Flere salttyper bliver brugt til madlavning. I daglig tale anvendes ordet salt normalt om et bestemt medlem af denne kemiske gruppe, nemlig natriumklorid, NaCl. Man må højst få mellem 6 til 8 gram natriumklorid om dagen. Et salt er en kemisk forbindelse mellem to eller flere ioner, ofte en positivt ladet metalion og en negativt ladet ikke-metallisk ion. Stensalt. Her foregår alt under jordoverfladen, hvor salt bliver udvundet af undergrunden med bor, sprængninger og nedbrydninger. En stor del af denne produktion bliver brugt som vejsalt om vinteren. Vinterens luner har naturligvis en væsentlig indflydelse på netop dette forbrug. Saltet fra minerne er meget tør og med et vandindhold på ca. 0,3%. Saltet knuses og sorteres i kornstørrelser på 0,16 til 18 mm. Nitrits kemiske formel er NO2. Nitrit er giftig for dyr og planter. I jorden føres nitrit med vandet bort fra det øverste jordlag. Nitrit er sårbar for personer, især børn under 2 år. Så skades alvorligt forgiftningen med nitritsaminer, der dannes i tarmene. I Fødevareinstitutionen anvendes nitrit til konservering af blandt andet hamburger, saltkød, pølser og andet kødpålæg. Nitrit forebygger botulisme, pølseforgiftning og giver kødet en lyserød farve, som skjuler den grå tone, der opstår, når det iltes. Danmark har særlige regler for begrænsning af nitrit i fødevarer. Reglen, som betyder, at fødevarer på det danske marked kun må have det nitritindhold, der er absolut nødvendigt af hensyn til konservering og dermed fødevaresikkerheden. Begrænsningen begrundes med, at nitrit omdannes til sundhedsskadelige nitritsaminer, der vurderer at udgøre en væsentlig sundhedsrisiko. Historie. Salt har op igennem historien været en af de vigtigste handelsvarer, da det var det mest brugte konserveringsmiddel. Salthandlen har været en af de væsentligste kilder ved Handelsforbundet Demonans i Nordeuropa via deres adgang til den ældste kendte største saltforekomst ved Lüneburg, kendt tilbage fra år 1000. I Danmark har der været saltsydning på Læsø i mange århundreder. I middelalderen var det fundamentet af livet på øen, men i 1652 blev det forbudt, fordi det store brug af træ gav anledning til sandflugt på øen. I dag er der en lille produktion af historiske interesse for turister. Sundhed og sygdom. Mennesker indtager en særstilling blandt primater derved, at vi udskiller store mængder natriumklorid gennem sved, og vores behov for stoffet i føden afhænger således stærkt af det klima, vi lever i. Mens natriumklorid tidligere blev betragtet som et sjældent og værdifuldt krydderi, indtager store dele af befolkningen i udviklede lande med et tempereret klima langt større mængder end kroppen har behov for, hvilket menes at medføre for højt blodtryk. Det er i dag den mest brugte proces til produktion af salt. Opvarmet vand bliver pumpet ned i en salthorst, hvorved saltet bliver opløst. Saltopløsningen bliver pumpet op til en overflade og renset for urenhed i forskellige fældningsprocesser. Derefter bliver saltvandet bragt til kogepunkt under vakuum i store fordampningskedler ved 120 grader for at producere det fine vakuumsalt. Vi har om salte. Så der er fast stillet. Hverdagen er for det lød ikke godt. Hvad laver jeg? Hvad har jeg gang i? Stop. 1000-tallet. 1000-tallet. Det der er den mest brugte. Ej, jeg har en tus.